Fyr til, Mikkel! Fyr til, mand! Flyv, flyv! Fart på. Hvad fanden er det, mand? Du står sådan foran, hvor jeg filmer. Hvor er det godt, mand? Hvad med ikke? Kig lige. Det er nok det første, der er gået mig. Finish! Oh shit! Bare fart på, fart på nu! Gå ned på den næste, så tager jeg den. Hvad så, dreng? Fæk, mand! Hoppe, kom nu, du kører! Kør nu for helvede! Åh, fuck! Hvor skal vi gå hen? Adrian! Jo, hvor er han så nu? Den tager han. Det er ikke han. Borg. Hold dig ud i siden. Fuck, man, lige bare ud. Hvor er kæft, man så, hvordan der ramte øjnene, man. Kom der ikke også en lille snæf nu? Vi skal også lige have Christoffer til at hoppe. Ah!
efter dem, mand. Jeg gider ikke sidde og filme hele tiden. What the fuck? What? Jeg tager walkie talkie. Oh, fuck! Oh, min ryg!